Velkommen til en lille pause med Frederiksbergmuseerne. Vi vil om et øjeblik bruge de næste minutter sammen til langsomt at stille skarpt på en tegning af Robert Storm Petersen. Vi opfordrer dig derfor til at slukke mobilen og sætte dig godt til rette, så du sidder så behageligt som muligt. Start eventuelt med at rulle med skuldrene, så du skaber fri passage på din vejrtrækning. Tag nu et par dybe vejrtrækninger, hvor du ånder ind på 4 og puster langsomt ud på 6. Ånd ind på 4 og pust langsomt ud på 6. Start med at se grundigt på tegningen. Hvad er det første, du lægger mærke til? Hvor trækkes dit blik hen? Mod personerne i forgrunden, der er tegnet i rolige, flade former. Eller måske mod de mere flyvske linjer, der samler sig tæt i midten. Hvilken effekt synes du linjerne giver? Måske oplever du en følelse af dybde eller af fart. Ret nu dit fokus til det rum, der åbner sig bag ved linjerne. Hvad er det for et rum? Hvor stort er det mon? Og hvad observerer du i rummet? Hvad tænker du, dets funktion er? Måske det er en perron, hvor der holder et tog, og de mennesker, der opholder sig der og i tunnelen, er passagerer til og fra toget. Storm P. tegnede denne tegning tilbage i 1932. Samme år startede byggeriet til Nørreport station, så den kunne stå parat til lanceringen af det topmoderne og lynhurtige S-tog 2 år senere. Med disse oplysninger, hvilke nye tanker får du om tegningen? Hvad tænker du om den måde, menneskene er illustreret på i forhold til arkitekturen?
og hvilken stemning synes du, det giver? Hvad tænker du, Storm P. har vil fortælle med tegningen? Og hvad tænker du, tegningen kan fortælle os i dag? Tak fordi du så med og gav dig selv denne lille pause. Har du lyst til at gå i dybden med andre værker fra vores samling, så orienter dig i Frederiksbergmuseernes kalender. Tilbyder jævnligt guided slow looking i vores udstillinger, rum og udendørs arealer.